top 10 ting, mennesker gør på toilettet. Altså tænk, Hatten, hvad tænkte du, da du lavede den her video? Jeg tænker, det er nok noget af det mest ligegyldige. Og samtidig kan jeg simpelthen ikke holde mig tilbage for, at jeg bare har brug for at se den. Ja, så lad os bare gøre det. Jeg skal bare lige være sikker på, at I lige kender til nicemerchandise.dk. Der er et link som det allerførste lige nedenunder. Og lige nedenunder er der også link til livestream senere i dag. Så lad os ikke spille mere din tid på alt det reklame om alle de der ting, vi skal gøre senere. Blandt andet at købe merchandise og hoppe ind og så se livestream kl. 18 i aften. Nu vil jeg altså gerne se, hvad det er, mennesker gør. Altså, jeg gør det ikke. Jeg gør ikke de der ting på toilettet, men jeg vil gerne se, hvad andre mennesker gør på toilettet. Top 10 ting, mennesker gør på toilettet. Vi starter listen ud med en klassiker, som rigtig mange mennesker her i 2020 højst sandsynligt gør på toilettet. Det er nemlig at tjekke ens sociale medier, for nu om dagen er der faktisk skræmmende mange af dem. Og det tager en del tid at tjekke dem alle sammen. For man skal både være opdateret på Facebook, Snapchat, Instagram, Twitter og alle de andre. Og man tjekker selvfølgelig også lige sine stats ind på YouTube, men ja, okay. Så der fik du en. Du fik en ting, som jeg altså gør på toilettet. Og jeg beklager meget for jer, der har tænkt, jeg har faktisk ikke brug for at vide, hvad Mr. Lemium han laver på toilettet. Beklager. Det er, altså jeg havde heller ikke regnet med, at I ville komme til at vide det. Men jeg var heller ikke klar over, at han ville ramme spot on med det samme. Men lad os prøve at se. Jeg tror ikke, han kan ramme flere. Og hvilket tidspunkt er bedre end der, hvor man alligevel sidder fanget et sted, og ikke rigtig kan lave noget som helst andet. True. Ja, præcis. Det næste på listen, som folk gør på toilettet, er at snakke med sig selv og have indre samtaler i hovedet. Alle mennesker har haft de samtaler, hvor de senere i livet er gået tilbage til dem og overvejet, hvad de ellers kunne have sagt i stedet for det, de sagde. Det er aldrig fedt, og jeg er ikke til sekund i tvivl om, at du har haft en samtale, hvor du ville ønske, at du havde sagt noget andet end det, du nu engang gjorde. Og når man alligevel sidder på toilettet, har man rig mulighed for at tænke på seje ting, man kunne have sagt i stedet for. Ja, det vil jeg ikke engang kommentere på. Det, jeg synes... Det var to. Jeg synes bare, det er sådan... Det begynder at blive en anelse ubehageligt. Altså, du ved, det er følelsen af at blive overvåget. Det er klamt. Det er klamt. På 8. pladsen tager vi kig på mobilspil. For hvis der er et sted i verden, der bliver spillet mega mange mobilspil, så er det toilettet. På toilettet er mobilen ofte lige i nærheden, og når man nu alligevel ikke kan spille noget bedre, så kan man da lige så godt tage et spil Angry Birds. Mobilspil er ofte ret korte, eller kan let pauses, og det gør, at man let lige kan spille lidt på mobilen, imens man nu gør det, man engang nu gør. Dog skal man passe på, at man ikke bliver alt for grebet af sit spil, for ellers så kan man snilt ende med at sidde der alt for længe. Ja, og ligge i hemorrider. Hvis du spiller mobilspil, imens du sidder på toilettet, hvad er så dit yndlingsspil? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Okay, min yndlingsspil, som jeg spiller konstant på telefonen, det er et spil, der hedder Township, og som er sådan lidt ligesom Heyday, bare federe. Og så er det Marvel Strike Force, som altså er sådan et Marvel-spil med alle superheltene, så det er Marvel selv, der har lavet det, så du samler et team og kæmper mod andre teams, så du kæmper sammen med nogle teams, så det er virkelig, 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 virkelig fedt. Jeg har det også til computeren, hvor jeg så har downloadet det som et mobilspil, men som jeg kan spille på computeren, fordi jeg har haft overvejet bare at sidde og streame det på et tidspunkt. Det var ikke det her, det skulle dreje sig om. Jeg prøver at snakke udenom. Det var tre. Den næste ting, vi har som mennesker at gøre på toilettet, er, at de synger. Og jeps, du hørte skam rigtigt. Synger. Vi alle sammen kender nogen, der synger, imens de er i bad. Helt sikkert også nogen, der synger, imens de keder sig. Og et sted, folk ofte keder sig, er på toilettet. Så derfor er der skam også mennesker, der synger på toilettet. Jeg har ingen kommentar. På 6. pladsen har vi alle de mennesker, der bare elsker selfies. Og simpelthen aldrig kan få nok af dem. Og hvilket sted er bedre til at øve sig på at tage det perfekte selfie, end det sted, hvor du alligevel sidder fanget? Nu til dags er der ikke et sted, hvor mennesker ikke tager selfies, så det kommer nok ikke som den største overraskelse for dig, at folk også gør det på toilettet. Okay, der var en. Eller, det vil så sige, at jeg har jo gjort det i hvert fald 3 gange, jeg lige kunne huske, men det er ikke noget, jeg gør hele tiden. Er det ikke det? Er det ikke det, det handler om, at det er noget, man gør hele tiden? Fordi indtil videre, så er det spot on. Jeg gider simpelthen ikke, hvis den tæller med, bare fordi jeg har gjort det i hvert fald 3 gange. Og jeg tror også, nogle af mine venner stadigvæk har billedet. Slet det.
Ingen kommentar. Dertil skal det siges, at selfies kan være utrolig farlige. Og jeg har endda lavet en topliste om folk, der døde af selfies, så tjek den ud, hvis du har lyst. Men ingen er døde på toilettet, bare lige så I ved det. Det næste ting på listen, som folk gør, imens de er på toilettet, er at tage makeup på eller på anden måde gøre sig klar til dagen. Make-up-delen er det nok primært kvinder, der kan ikke genkende til, selvom fyre selvfølgelig også kan tage makeup på. Men der er også andre måder at gøre sig klar til at tage ud i den store verden, og det kan være alt fra at ordne hår til at børste tænder. Ikke ligefrem det mest hygiejniske tidspunkt at gøre det på, men hey, hvis man har travlt, så har man travlt. Ingen kommentar. På fjerdepladsen har vi alle de mennesker, der bruger deres elskede toilettid på at give dem selv en pep-talk. Nogle mennesker har svært ved at komme i gang med dagen end andre, og for dem kan en pep-talk være lige præcis det, de har brug for. Til tider er man bare nødt til at kigge sig selv i spejlet og sige, du kan godt det her, du er den bedste, det skal nok lykkes. Ja tak, vi er super seje. Mens man sidder på toilettet, det giver da ingen, ikke de andre giver mening, men jeg har også sagt det inden kommentarer, så det er jo ikke, det er ikke sikkert, det er noget, jeg har gjort nogle af dagene, altså for eksempel at børste tænder. Som jeg jævnligt gør, altså nogle gange renser ører. Det, men det er ikke det, vi snakker om lige nu. Det her, det er pep talk. Det giver da absolut ingen mening, at man sidder der. Kom så, du kan godt, du kan godt, du kan godt. Så udover at I nu ved, hvad jeg laver på toilettet, så har I så også, hvordan jeg ser ud, når jeg er på toilettet. Ved du hvad? Slet det der. Ingen kommentar. Husk lige det, Edison. Det er ikke noget, man altid lige har tid til at gøre, men når man alligevel er fanget på potten, så kan man da lige så godt motivere sig selv. På tredjepladsen tager vi kigge på de mennesker, der bruger tiden på toilettet til at tænke over meningen med livet. For hvad er meningen med livet? Hvorfor er vi her? Hvem er vi egentlig? Og hvorfor er jorden ikke flad? Alle sammen rigtig gode spørgsmål, og hvis du alligevel sidder og undrer dig over meningen med livet, har jeg en ting mere, du kan undre dig over næste gang, du sidder på toilettet. Hvorfor ser folk videoer om, hvad andre mennesker gør på toilettet? Præcis! Det er lidt mærkeligt. Ja! Og er jorden ikke flad? Den næstsidste ting, mennesker gør på toilettet, er at bruge Tinder eller andre kærlighedsagtige apps. Alle mennesker vil gerne elskes, og drømmen for rigtig mange mennesker er at finde en, der elsker dem for den, de er. Så hvorfor ikke bruge al den tid, man alligevel sidder på toilettet til at lede efter kærligheden? Et eller andet tidspunkt skal man jo gøre det. Derfor bruger mange mennesker rigtig meget deres toilettid på at kigge efter kærligheden på både Tinder, Bumble og hvad de nu ellers hedder. Og hvem ved, måske sidder din fremtidige kæreste lige nu og swiper efter kærligheden på toilettet. Er det ikke bare charmerende? Oh, det er skide godt. Altså prøv da lige at spørge din kæreste her nu. Dengang, hvor vi begyndte at skrive sammen. Hvor sad du? Men altså, jeg synes, den her video, det er nødt til at sige, der har været rigtig mange modbydelige ting på Tænkehattens kanal. Det her, det tror jeg, er en af de mest modbydelige. Den starter med, at han ramser alt op, som man laver, eller som nogen laver. Og det ser ud, som om han har videokamera hjemme hos en. Ikke mig, men hos en. Siden han ved alle de der ting der. Og ikke nok med det, så slutter han dele mig også af med, og så netop at nedgøre os, der sidder og ser sådan. Okay, jeg startede selv med at nedgøre det, for jeg synes, det var lidt mærkeligt. Men det er lidt klamt, alle de ting, han lige ved lige nu. Men lad os bare tage førstepladsen og så se. Ja, jeg tror ikke, han kan ramme mig igen. Vi slutter listen af med den mest sindssyge, vilde og spændende ting, folk gør på toilettet. Ikke sidde med en dykkermask. Og det er bare at sidde der. Ja, yeah, det lyder helt skørt. Bare sidde på toilettet uden at gøre, tænke eller lave noget som helst. Men tro mig, der er rent faktisk mennesker, der ikke udnytter tiden til noget som helst andet. Og måske er du en af dem. Det er nok de færreste mennesker i den her tidsalder, men de findes skam endnu. Og det skal der også være plads til.